Golf. Det ser nemt ud. Men det er det ikke altid, når man er begynder. Jeg har aldrig prøvet golf før, men fandt ud af, at det var virkelig rart efter en lang arbejdsdag at køre ud i klubben og spille 18 huller, og så bare nyde de dejlige omgivelser. Sammenholdet ude i klubben er noget det bedste. Jeg har fået en masse nye venner. Man kan altid finde nogen at spille med, og så efter 18 huller kan man få noget mad og en øl. Klubben har et rigtig godt træningsforløb, så det er ikke særlig svært at komme i gang med at spille. I starten lånte jeg bare et sæt, og så tog ud og spillede. Trænerne i klubben er rigtig gode. De tager sig tid til alle, da alle selvfølgelig starter på hver deres niveau. Om man er gammel eller ung, ny eller erfaren, så synes jeg i hvert fald, at Frederikshavn Golfklub er en klub, hvor der er plads til alle.